Han skal bare dø. Undskyld! Amen! Hvor er du her, Torben? Jeg vil nu have hævn for det, du gjorde mod mig. Jeg vil give dig mit hus og mit gård, og dertil også min datter. Dø! Goddag, goddag. Havde jeg vidst, du var så god, havde jeg ikke ladet din far dø. Hvis I har slået min far ihjel, har I efterladt en stor sorg hos mig. Jeg har ikke været god ved dig, men nu skal jeg gøre det godt igen.